to be able to tell you all a story about the girl commonly known as a bitch. Hun går på toilettet for at lægge make-up. En masse brun creme, men hun glemmer sin krop. Om lidt skal hun i byen for at gå amok, så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hendes folkeskole, så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende, men hun er ligeglad, for hun kan lide at vise skin. Hun er med på den værste, om hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på noget fragt, når man ringer. Ind til byen for at tage på klub, men dørmanden siger, at hun ikke er gammel nok. Så rører hun ved hans buks og spørger ham sødt igen. Nej, søde dørmand, vil du ikke nok lukke mig ind? Så bliver hun lukket ind, og de finder sig en plads. De sætter sig ved bordet, og de tømmer deres glas. Så går de op i baren for at nasse en juice ved en fyr, der er naiv og som tror, at han får Hun er med på den værste, om hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på noget fragt, når man ringer. Så tager hun den naive fyr med hjem fra byen, og han vågner op til et frygteligt syn. Hendes brun creme er væk, og hun ligner et lig, så han spænder ud af døren med et kæmpemæssigt skrig. Hun er med på den værste, om hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på noget fragt, når man ringer.